Røglys. Savnet om den mugne flodgnu. Der var engang en lille frø, der boede nede i Fyrisåen. Den var så ensom, og så satte den sig altid op på kanten. Og alle dem, der gik og spiste pomfritter, de syntes, det var så synd for den. Så de fodrede dem pomfritter. Så blev den større og større. Og mere og mere mum. Og nej, det der skete, det var, den mødte en gnu. De fik unger. De fik én unge. Det var en flodgnu. Som tiden gik, og den spiste også flere og flere pomfritter, fordi den så også lidt ynkelig ud, så den havde brug for pomfritter. Den voksede så større og større, og fordi den efterhånden ikke kunne være, den havde sådan en lille hul inde i stenene inde ved kanten, og der blev sådan lidt klamt og lidt muggent inde, så efterhånden så satte det sig på kroppen af den, og så blev den mere og mere muggen, og så blev det ved med at give den de der pomfritter, som så faktisk, der skete det ved det, at den fik horn, men normalt, fordi den sad og kiggede ind i væggen og var lidt flov over, så muggen den var, så kom hornen ikke ud i panden, de kom ud bagpå i stedet for. Så den havde 2 horn. Det er derfor, vi i dag kender tegnet muggen flodgnu. Fra siden tak. Vi vil gerne se den se den igen. Okay, hvordan var den lige? Muggen flodgnu. Yes!